Er du meget bange for tandstikker? Tag dig sammen. Undskyld, vi forstyrrer, men... Okay. Lige en ting først. Hvorfor er det egentlig, alle kalder dig weirdoen fra Nakskov? Hvad? Gør de det? Jamen, jeg er fra Slagelse. Men hvorfor kalder de dig for weirdoen? Ja, hvorfor, mon? Det har jeg for... Det skal de tænkt over. Nej, okay, det var ikke lige det rum. Sorry.